Ja. Yep. Okay. Før pausen, der nåede I at lige få en hurtig indføring i den generelle pladeteori, og I så alle de her differentialligninger. Nu skal vi lige finde ud af, hvordan vi løser det. Hvad søren kan vi gøre? Og til at finde ud af noget af det, så kigger vi på linjer, vi kigger på igen materialerne og tværsnittets arbejdskår. Riser op, hvad er løsningsmuligheder, vi har, og så kigger vi på uarmerede plader, eller plader, der ikke er revnet. Og når tværsnittet ikke er revnet, så betyder armeringen ikke noget. Så er vi bare på betonen. Læser vi op, så revner det, og så er vi nødt til at kigge på, hvordan håndterer vi det med de armerede plader. Ligningerne for en rektangulær plade, det så vi lige før pausen, det var dem her. Og det var sådan set sådan, som det så ud for plader af linjer af elastisk materiale. Nu skal jeg sige med det samme, det her det er jo bare ligevægtsligningerne. Så de ligninger, de gælder uanset, hvordan materialets arbejdskurve er. Det har ikke noget at gøre med materialet, det har noget at gøre med statikken. Materialrelationen kommer sammenhæng mellem tøjninger og spændinger, sammenhæng mellem moment og krumning kommer først ind, når vi vil koble deformationer sammen med snitkræfterne. Men lad os tænke lidt over, hvad vi kan gøre der, fordi I kan jo nok efterhånden huske, at beton har den her stærkt krumme arbejdskurve, som vi selvfølgelig kan prøve at linearisere på forskellige vis, eller vi kan prøve at gøre, som vi gjorde i søjleteorien med Ritter-metoden, lave en eller anden tilnærmelse til den. Armeringen, lidt mere fredelig i starten, der er den i hvert fald linjer, indtil den begynder at flyde og give så meget. Og når vi koblede dem sammen, så var det, vi fik den der komplicerede sammenhæng mellem krumning og moment. Først noget, der er lineært, indtil det revner. Og så har vi et område, hvor det er mere eller mindre revnet. Og så er det fuldt revnet, så har vi et lineært område igen, og så begynder det at flyde. I denne her situation, der er der to lineære sammenhæng, vi kunne være interesseret i. Det ene var det urevnet, og det andet var det fuldt revnet. At regne på noget, der er delvis revnet, er mega besværligt. Og det skal man aldrig kaste sig ud i, medmindre man virkelig er tvunget til det. Så hvordan kan vi håndtere det? Jo, vi har faktisk mange muligheder for at håndtere det. Vi vil kigge i det urevnet tværsnit, totalt linær elastisk. Vi har taget den der delvis revnet, det var den, hvor jeg siger, det kræver altså ulinær finalement, og selv vores mest hardcore numerikere hos os bliver sådan lidt blege om næbet, når man siger til dem, kunne I ikke lige regne en plade igennem, bare som eksempel til mine studerende? Har vi at komme test på for at få hævet noget ud af, han sagde, jo, det kunne han nok, det var cirka en måneds arbejde. Og det var den gamle, dygtige, hurtige. Så det er ikke rigtig en relevant option i øjeblikket. Det er det måske om 10 år. Så vil man også godt regne på det, hvis man regner med, at alle tværsnittene er revnet. Fordi så har vi igen en linær elastisk relation mellem krumning og moment. Og det er typisk, hvad vi vil gøre, hvis vi skulle regne udbøjninger. Så enten så regner vi fuldt urevnet, eller så regner vi fuldt revnet. Eneste forskel på de to er, det er linær elastisk, linær sammenhæng mellem moment og krumning, begge sammenhæng. Der er det bare meget stift, der er det noget mere slapt. Det har I i virkeligheden regnet igennem for nedbøjninger på bjælker. Videre frem, jamen det er der, hvor vi taler bagevner. Punkt 4, 5, 6, det klarer vi de næste par gange. Men lad os starte med den først. Det er urevnet, det ligner elastiske. Jamen se, der er det lige pludselig til at have med at gøre. Fordi der er vi over i sådan et helt traditionelt bygningsmekanisk materiale. Vi har en sammenhæng mellem
spænding og tøjning, altså typisk er spænding lige med tøjningen, gange E-modulet. Så er der bare det, at når vi tager et materiale, og vi hiver i det, så bliver det selvfølgelig længere. Men det trækker sig sammen på tværs, det bliver smallere. Jeg plejer at have en god bred elastik, man kan hive i. Træk i den. Hvis I trækker en elastik, og den bliver længere, så kan I tydeligt se, at den bliver smallere. Den trækker sig sammen på tværs. Der er et tværkontraktionsforhold. Poissons forhold. Det er 0,2 for urevnet beton. Og dermed vil vi kunne sætte op en sammenhæng mellem spændinger og tøjninger. Tøjningerne, de var jo givet som noget med krumningen gange en afstand til nullinjen. Momentet, det var noget med integralet af spændingerne, og på den måde kan vi finde ud af, aha, moment er lige med en faktor gange krumningen plus Poissons forhold gange krumningen på den anden led. Minder det her jer om noget, I har set før? Jo, hvis det var en bjælke, så hed det moment lige med EI gange krumningen. Det kunne vi regne ud på denne her måde her. Det er faktisk det, vi har stået der. E gange H i tredje, det er 12. Og så dividerer med 1 minus Poissons forhold i anden. Poissons forhold ny, det er 0,2. Det her, EH i tredje dividerer med 12, det minder jo fantastisk om EI for et rektangulært tværsnit. Hvad var det? Det var, det var E gange en 12 del. BH i tredje. Det er i virkeligheden svarende til EI per bredde. Og så er vi stillet op, og så i virkeligheden så kunne vi få den her fantastiske sammenhæng mellem nedbøjninger og last. Og det vil gøre, at vi kunne regne på tingene. Hvis det var noget meget simpelt, så kunne man godt løse det i hånden. Hvis det er mere kompliceret, så vil jeg sige, så bruger man en Fine-Element-program, hvor vi regner på elastiske plader, og der sætter vi en eller anden værdi ind for D. Og nu kunne vi tage sådan en eller anden mystisk plade der, og lad os også lave et hul i det her. Så er vi over sådan noget, og der er en jævn fordel last på P. Vil man kunne klare det med håndregning? Nej, det vil man aldrig kunne. Men man kunne regne det ud med et Fine Element-program, og så kunne man finde ud af, vi har størst moment, størst nedbøjende U max her, og der vil vi finde ud af, U max er lige med x millimeter, for det er lige med et eller andet antal newton millimeter i anden per millimeter, og en jævn fordelt last p på et eller andet kilonewton per kvadratmeter. Hvis og d, den er jo til at regne ud, fordi det er i det urevnet. Der er betonens E-modul, gange pladetykkelsen i tredje, divideret med 12, divideret med 1 minus ny i anden. Det er, hvad vi gør, hvis det er urevnet. Hvis det er revnet, så bruger vi EI. Revnet. Per bredde. Altså typisk EI. Regn ud over et stykke, divideret med stykkets bredde. Det er, hvad vi gør i det revnede tilfælde. Og hvis vi har lavet en beregning her for, hvor vi har fundet, for eksempel, hvis vi har lavet en beregning, hvor vi har fundet U max, det er med 25 mm, ved en eller anden D-værdi og en eller anden P-værdi, og vi skulle finde U max for det revnede,
jamen så vil vi bare gange den med vores D og så vores EI. Dividere med EI revnet per bredde. Det vil være måden, vi regnede om på. Men har vi det simple tilfælde? Og igen, det står ikke her, desværre, jeg beklager. Dette er en rektangulær plade. Simpel understød langs alle fire sider. Ja. Det var, hvis jeg nu havde fundet, for eksempel, med min finalement-beregning havde fundet 25 mm for en eller anden given D-værdi og en eller anden given P-værdi. Når jeg så vil regne ud for samme last i det revnede tilfælde, jamen så går jeg over og så siger, så er udbøjningen bare 25, og så dividerer vi med vores EI per bredde og ganger med D. Altså hvis EI er en femtedel af D, så bliver udbøjningen 5 gange større. Og jeg ved godt, det er meget lavpraktisk, men altså alternativ beregning af sådan nogle plader der er uhyrelig. Det her, det var for en rektangulær. Fordi rektangulære plader, simpel undersøget langs alle fire sider, det er noget, vi er mange, der bruger. Og hvad er udbøjningen der? Jamen, den er Q gange Lx i fjerde. Lx er den mindste af de to sider. Divideret med D, og så ganger vi med alfa. Og alfa kan vi aflæse af den her figur. Her har står 100 alfa. Hvis Ly var 2 gange Lx, så kan vi aflæse 100 alfa til cirka 1. Det vil sige, at alfa ville være 1 divideret med 100, det er 0,01. Det vil vi sætte ind der. Og er det uregnet plade, jamen så regner vi D ud som E H i tredje divideret med 12 divideret med 1 minus ny i anden. Hvis det er revnet, jamen så er det EI revnet per bredde, vi bruger her. Hvis vi regner den som urevnet, så er det en rigtig god idé også lige at tjekke, hvad er maksmomentet. Og maksmomentet er det maksimale af de der to værdier, beta og beta 1 gange lasten gange den korteste spændvidde, det er i anden. Og det skal selvfølgelig være, mindre det er en sjettedel gange tyngsten, beklager der skulle stå H, sjettedel gange tyngsten i anden, gange trækstyrken, hvis vi skal undgå det revner. Er plader normalt revnet? Ja, mere eller mindre. Det er altid på den sikre side at regne dem revnet. Det giver altid større nedbøjning, hvis de er revnet. Ja? Ja. Det er fordi... Hvad siger du? Jo. Det er jo rimelig godt set her, det er det. Ja. Beklager. Eller, fint set. Jeg burde selvfølgelig være så flættet, så jamen, jeg har gemt sådan en lille godbid på alle mine, i alle mine præsentationer. Ikke? Men det er der jo fandme ingen, der tror på. Det er taget direkte ud af tekstobi. Det er måden, vi håndterer rektangulære plader på. Undersøget langs alle fire sider. Og nu har vi bare talt om det, som om det var urevne. Hvis det er revnet, vi regner på det på præcis samme måde. Bare erstat D med EI per bredde, og så vil vi sige, så er det her ikke et krav længere. Så kan vi stadig finde maksmomenterne. Beta gange QLX i anden, det er maksmomentet på den ene led, og beta 1 QLX i anden er maksmomentet på den anden led. Så vi kunne godt bruge også det her til at regne bagen ud, hvis vi havde et Feynman-program, og vi havde sådan en sjov plade her. Vi skulle bare selvfølgelig lige tjekke brudbagerevnerne. Ja. Den der, det var der, jeg var gået et skridt videre. Jeg havde lavet det, jeg havde talt om, nemlig
Tag sådan en plade der, træsidet understøttet hul i, totalt umuligt at finde en håndregningsmetode til, men jeg kunne da godt gå ud og lave beregninger, jeg kunne finde ud af, hvor har jeg største udbøjning, det har jeg her, og der vil jeg regne, kunne få at vide, hvad er udbøjningen for en eller anden bestemt last ved en eller anden given EI. Og det kan jeg så omsætte til, hvis jeg havde lagt noget armering i, og det var revnet. Det er klart, før i tiden havde man mange andre måder, man gjorde det på. Men det her, det er nok lidt mere fremtidssikkert. Og så er det hurtigere. Og så taler vi ikke om, hvad man plejede at gøre. Ja, brudbetingelser. Jamen i Bjelke og i Bonny, der er det jo så fantastisk simpelt, ikke? Fordi vi finder bare ud af, hvad er det bøjningsmoment, og har vi så nok armering i den ene retning. Men i en plade, hvor vi har bøjning i to retninger, og vi har vridende moment, og vi har armering i to retninger, hvad så? Jamen, der er vi sådan lidt nødt til at sige, jamen, der har vi ikke noget med et punkt på bjælken, hvor det knuses. Det er mere en linje, hvor den knækker. Altså en knæklinje eller brudlinje her. Hvis vi nu havde lagt armering i efter x- og y-retningen, og det er meget almindeligt, at man har armering, der ligger vinkelret på hinanden, hvis vi skal regne på en plade, og armeringen ligger i to retninger og vinkelret på hinanden, så læg lige et koordinatsystem ind, der passer med den armering. Det er ikke et krav. Det gør bare livet nemmere. Og der kunne vi snitte, og vi ville sige, jamen, hvad momenter har vi på? Det kunne vi jo regne os til. Vi kunne regne på forholdene her, vi kunne tage ligevægt, og vi ville så få i virkeligheden en brudbetingelse, der ser sådan her ud. Moment i x-aksens retning, moment i y-aksens retning, og det vridende moment. Jamen, der går konstruktionen i stykker, hvis det her når op på 0. Så længe ledet her er negativt, så kan det bære. Men nu er vi nødt til lige at skelne mellem, hvis det er en såkaldt positiv brudlinje, altså en positiv brud, et med trækket. Okay. Ja. Hvis det er positivt brud, så er det træk i undersiden. Og så tager vi selvfølgelig og bruger momentbrud styrken ved træk i undersiden her og her. Hvis det er positivt, altså. Ja, ja. Jeg skal nok få det til at mærke ret. Ja. Træk i oversiden. Jamen så regner i oversiden, så er det oversiden armeringen, vi skal bruge. Kan I huske, når vi talte om indspændingsmomenter og negative brudmomenter, så er det sådan MU med en apostrof, med et hak i. Typisk var store MU, det var brudmomentet ved positiv bøjning, træk i undersiden. Store MU mærke brud ved negativ brudmoment, altså træk i oversiden. Plader, der hedder tilsvarende lille MU og lille MU mærke. Altså mærket betyder negativ brudmoment, det betyder træk i oversiden armeringen. Yep. Lidt til brug til næste gang. Når vi kommer til at skulle kigge på nogle modeller og sige, jamen, hvor meget kræves der af armering, så er I begyndt at have en fornemmelse af, at hvis det er en bjælke, så er brudmomentet. Den er jo lige med trækarmeringens arealgange, flydespænding gange en momentarm. Og momentarmen den plejer for bjælker at være ca. 0,8 til 0,9 gange den effektive højde. Det er, hvad man plejer at finde ved beregninger. Men bemærk det. Brudmoment lige med trækarmeringens styrke gange en momentarm. Momentarmen varierer noget mere for bjælker, end den gør for plader. Fordi
Ved plader har vi normalt forholdsvis lave armeringsgrader. Og det vil sige, at mere kridt. Det vil sige, at i plader der er MU normalt nogenlunde lige med armeringsarealet her. Bredde gange Z. Og Z er normalt cirka 0,95 gange en effektiv højde. Det vil sige, at på et eller andet tidspunkt, hvis I skal sammenligne forskellige plader, så kan I plademodeller for at se, hvad der er mest effektivt, så kan I i virkeligheden bare summere mængden af MU'er op, fordi MU er meget proportional med armeringsareal per bredde. De der to sidste, det er noget, vi bruger til næste gang. Ja, lidt spørgsmål? Jeg vil sige, jeg har ikke et eksempel til i dag. Men vi har en pladeopgave. Det er 11.13. Og den kommer til at dreje sig om at regne nedbøjninger ud. I en plade, der er enkeltspændt. Og det vil I jo ikke genkende til, fordi det var det, I lærte for lang tid siden. Enkeltspændte plader er ligesom bjælker. Og så skal I også regne nedbøjninger ud for det i dobbeltspændt tilstand. Ja. Så går, hvor er jeg med det?